God aften, kære mennesker. Ingen onsdagsord har meldt deres ankomst i mit hoved her i løbet af dagen eller i aften. Så jeg gik hen på min bogreol, og så fandt jeg... Tada! Parabotestbogen. Oh, så nu vil jeg læse op for jer. I bibelhistorie i 2. klasse fik vi læst en historie fra Bibelen, mens vi tegnede. Pointen var, at bygger man sit hus på sand, så vil et rask lille blæsevejr få det til at brase sammen. Bygger man derimod huset på sten, så bliver det stående selv i en orkan. Og det er jo værd at tænke over i denne sammenhæng. For hvad udgør os et stærkt fundament egentlig af? Mit umiddelbare svar er, at det er følelsen af at være hel. En oplevelse af, at der ikke er nogen eller noget, som gør mig mere hel. Det kan indimellem virke på mig, som om visse mennesker får mig til at føle mig særlig elsket eller ekstra tryg. Men så mener jeg, at de jo ikke kommer med noget til mig. De trigger måske noget i mig, men det er noget ganske andet. Der er jo forskel på, om nogen giver dig en pose kærlighed, eller på, om nogen lige trykker på en knap i dig, som gør, at en dør springer, og du opdager en side af dig selv, som er helt, helt fantastisk, og som du ikke anede eksisterede, og selv bliver helt forelsket i. Men kommer en anden person med siden til dig? Nej, den er i dig. Trykket vedkommende på knappen? Ja, men sandheden er, at de har bare vist dig, hvor knappen sidder. Og så kan du selv eller lade andre trykke på den. Når du føler dig hel, er der ingen grund til at gemme dig bag en facade. Behovet vil ganske enkelt ikke være der, fordi der er ikke nogen huller, som du forsøger at dække eller kompensere for. Det vil muligvis påvirke din relation til andre mennesker, fordi har det enten med at elske eller afsky et menneske, som hviler i sig selv. Jeg kender ingen mennesker, som hviler 100% i sig selv. Men jeg kender nogen, der gør det en god del af tiden, og de går ikke på kompromis eller slår koldbøller for at få andre menneskers sympati, ros eller anerkendelse. Den type mennesker er renset for hensynsbetændelse, og det kan provokere deres omgivelser voldsomt. Men deres fundament er så stærkt, at de ikke lader sig ryste. De observerer. Det var en hel masse onsdagsord, som kom flyvende fra min lille bog her. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vide, er der nogen af jer, der følger med her i, på de sociale medier, som har læst den her? I så fald, så kender vi hinanden. Eller I kender mig. Rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det er hyggeligt. Jeg kan godt lide det. Jeg tror måske, det vil være tid tænkt til bog til. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg har fået samlet noget materiale i løbet af de sidste 8-10 år. Og så har jeg fået nogle nye veninder også. Og med den slags veninder, jeg har, så behøver man ikke fjernsyn. Jeg kunne skrive en hel bog om bare mine veninders oplevelser. Og om mine veninders indsigter, og om de indsigter, vi får på grundlag af samtaler omkring hinandens erfaringer. Ja, nå. Kan I så godt, kære mennesker. Tak fordi I er med derude.